Et audioprodukt, det skal være enkelt og stilrent at se på. Og der skal helst være noget både for øret og for øjet og for sjælen. Så det skal lyde godt, og det skal se pænt ud. Og så skal man have lyst til at have apparatet. Det er det, jeg mener med sjælen. Man skal have lyst til at have apparatet, man skal have lyst til at røre ved det. Og man skal blive glad hver gang, man ser det. Det er nok det, der ligger til grund for de apparater, jeg laver. Jeg hedder Ben Nielsen, og jeg arbejder på Primare. Jeg arbejder med Primares produkter, udvikling og færdige produkter, test og fejlfinding. Det var nok, da jeg var en 13-14 år, der skulle man have musik på værelserne. Så begyndte jeg at bygge forstærkere, og så blev jeg lidt grebet af det og har forfulgt det siden og sat mig mere og mere ind i audioteknologien. Så jeg har nok ikke været mere end en 13-14 år, da jeg byggede min første forstærker. Min passion for elektronik og mest audio er opbygning af det mekaniske og det elektriske, og se, at det blev en helhed til sidst. Det blev ligesom et lille barn for en. Man arbejder med det i rigtig lang tid, og så lige pludselig så står man med et færdigt produkt. Det er en god følelse. Primare har betydet rigtig meget for mig, fordi jeg har arbejdet jo omkring 30 år med Primare, så derfor har det jo betydet, at det har fyldt rigtig meget i min hverdag og min fritid. Det har været en del af mit liv at lave Primare, ikke? Og det har været spændende og spændende rejse på de produkter, vi laver på det tidspunkt, til de produkter, vi laver nu. Ikke? I øjeblikket er det meste produktudvikling af nye produkter, fordi vi er inde i en periode, hvor der skal komme mange nye produkter på markedet, så der bruger jeg hovedsageligt min tid i øjeblikket.